Velkommen til Drive Green TV, kanalen om elbiler og grøn transportomstilling. Her er nyhederne for februar 2021, også kendt som den 12. coronamåned. Forskere fra Aarhus Universitet arbejder på at udvikle en helt ny type batterier til elbiler, som skal kunne lade lynhurtigt. Målet er, at det nye batteri skal kunne oplades til 100% på kun 6 minutter og have en rækkevidde på 350 km. Samtidig skal det kunne holde i mindst 20 år og være stort set vedligeholdelsesfrit. Nøglen til at udvikle batteriet ligger i effektiv varmestyring under opladningen, ligesom det også kræver ladestationer, der er udviklet til at arbejde sammen med den nye teknologi. Lyder det som fremtidsmusik? Måske, men forskerne regner med at kunne udføre de første eksperimenter med batteriteknologien om 4 år og have en udgave klar til kommerciel produktion allerede om 7 år. Og vi bliver i batteriernes verden, for der sker virkelig meget lige nu. Faststofbatterier, altså batterier, hvor elektrolysen består af fast materiale frem for flydende, har længe været på tale som den hellige gral inden for batteriteknologi. Toyota har tidligere sagt, at de regner med at have teknologien klar omkring 2025, og Daimler tester lige nu teknologien i en bybus. Men noget tyder på, at det kommer til at gå hurtigere. Ja, for den kinesiske elbilsproducent NIO vil nemlig ifølge dem selv lancere en elbil med et faststofbatteri allerede i løbet af 2022. Bilen kommer til at hedde ET7, og de første billeder er allerede kommet ud på nettet. ET7 får et faststofbatteri på 150 kWh, hvilket skulle give en rækkevidde på ca. 800 km på én opladning. Og nej, du kender sikkert ikke NIO, for mærket findes ikke i Danmark, der stadigvæk er noget af et uland, når det kommer til elbiler. NIO kommer derimod på markedet i Norge til sommer. Og hvis det går godt, vil Danmark måske komme på tale senere. Hov, vent lidt. Sagde du lige, at Danmark var et elbils uland? Ja. Okay, det er vi muligvis også, men det går i det mindste fremad. En ny aftale mellem ladeoperatørerne, altså dem, der sætter ladestandere op og sørger for, at der er strøm i dem, lægger nemlig op til, at der om 4 år skal være 23.000 offentlige ladestandere, og det er over 4 gange så mange som nu, hvor der kun findes ca. 5.000 offentlige ladestandere i Danmark. Der kommer 1.000 lynladere, altså de seriøst hurtige ladere, 2.000 hurtigladere og 20.000 normale ladere. 100 af lynladerne kommer til at stå på steder, hvor der ikke normalt er mange elbiler, altså væk fra de store byer og motorvejsnettet, for at lukke nogle af de sorte ladehuller på landkortet. Og så runder vi af med endnu en god nyhed at varme sig på i denne kolde måned. Sidste år blev der for første gang solgt over 1 million grønne biler i Europa. Det tal medregner også alle plug-in-hybriderne, men når man sorterer dem fra, blev der solgt næsten 530.000 rigtige, rene elbiler i Europa. Det er flere end dobbelt så mange som i 2019. Det var nyhederne for februar. Pas godt på jer selv. Sprit af. Abonner. Kør sikkert. Kør grønt.